Jeg startede egentlig i gymnasiet med at være sproglig student og var musisk interesseret. Gik og havde langt hår og spillede guitar, det meste af dagen. Men så på et eller andet tidspunkt fandt jeg ud af, at det skulle være anderledes. Det var faktisk lige før, jeg søgte ind på Musikkonservatoriet i Aarhus, men kunne rigtig beslutte mig for, om det var en farbar vej her i livet. Så jeg endte faktisk med at slå plat af kronen på Store Torv i Aarhus og endte så på universitetet og blev sociolog. Jeg bruger min tid på at forske i social arv og social ulighed og se på, hvor folk kommer fra her i livet, hvor de havner henad. Når man taler om social arv i Danmark, er der ofte en diskussion om, om den sociale arv er deterministisk. Det vil sige, at hvis man er så uheldig, at man er ramt af den sociale arv, så vil det per definition altid gå en ilde. Forskningen viser, at det ikke er tilfældet. De sammenhænge, vi ser på, når vi studerer social arv og udsætter os som social arv, er mere i retning af sandsynligheder. I Danmark handler social arv mestendels, vil jeg sige, om kulturel kapital. Selvom vi er blevet rigere og rigere, og samfundet har udviklet sig meget, er den sociale arv der stadig, og de værdier, vi har hjemmefra, er i høj grad dem, vi reproducerer selv. Vores indstilling til uddannelse, til børneopdragelse, hvorfor det er vigtigt at nå et bestemt sted her i livet, har ikke forandret sig så meget, som nogen kunne give indtryk af. Noget af det, som forskning i de mange følgende år eller næste år kommer til at handle om, kommer til at handle om familiedynamikker og hvordan ændringer i familien er med til at skabe børns viderefærd i verden. Der er nogle amerikanske undersøgelser, der tyder på, at det er værre for børn, hvis forældrene bliver skilt, når de er meget unge, end når de når at blive teenager for eksempel. Skilsmissebørn klarer sig dårligere i forhold til uddannelse, arbejdsmarkedsposition og indkomst og livslykke og glæde faktisk også i forhold til børn, der vokser op med begge forældre. At effekten af det at være skilsmissebarn går over mange generationer. Vi har data, hvor vi kan følge både børn, deres forældre og deres bedsteforældre. Den dårlige side af skilsmissen i Danmark er noget andet end i USA. I Danmark så handler det om, at det er fraværet af en forælder, der kan hjælpe i dagligdagen til at give intellektuel input til at få det hele til at fungere. Mens i USA er den dårlige side af at være skilt, det er både det, og så er det et økonomisk, et ret håndgribeligt økonomisk afsavn. Som social arv forsker er det interessant at studere Amerika og den idé, amerikanerne har om sig selv, om at i Amerika kan man gøre alt, hvad man vil, den amerikanske drøm. Det er særlig interessant, fordi al forskning entydigt viser, at det sted i verden, hvor den amerikanske drøm er mindst lavet sig gørlig, er i Amerika. Min hverdag er en lille smule nørdet i den forstand, at min kæreste faktisk er sociolog og faktisk også er forsker. Når fitnesscenteret åbner kl. 6, så kan jeg nå en tur derover, mens de andre sover stadigvæk. Når hjem til morgenmad er lige nået at tale med min kæreste, inden jeg skal ud af døren. Dagen som forsker starter typisk med, at man har fået en eller anden mærkelig idé. Typisk en eller anden sær idé, der udspringer noget, man arbejder med dagen før måske. Det kan være, at man vågner tidligt, og så kan det være, at man springer ud af sin seng og tænker, det bliver jeg nødt til at tjekke med det samme. Og typisk så har man noget, man vil tjekke det på, nogle data eller sådan noget. Jeg tror, jeg selv er et produkt af to generationer. Begge mine forældre er pædagoger. Jeg har en eller anden form for social indignation forhåbentlig for mine forældre, der har arbejdet også. Min mor har arbejdet på behandlingsinstitutionen for børn med alvorlige problemer, og min far er leder af en stor daginstitution. Men som forsker er man jo nødt til at bruge mere hårde færdigheder, tal, analyser, resonemanger. Og det tror jeg, jeg har især for min morfar. Han er meget en rationel herre. Og jeg får også altid at vide, at jeg er ham op ad dage som type. Vores centralbureau i Danmark, Danmarks Statistik, indsamler tal om alt muligt mærkeligt. Hvor folk bor, hvordan de bor, hvor meget vand der er i undergrunden og den sociale sammensætning. Så har vi også på den anden side survey-undersøgelser, som er interviewundersøgelser med spørgeskemaer typisk, eller telefoninterview, og spørger folk rent faktisk om, hvad de går og laver, hvad de bruger deres tid på, hvad de bruger deres penge på, og hvordan de opfører sig helt generelt, deres sociale netværk, deres familierelationer, deres venner.
hvis man i gamle dage gik i den sorte skole og skulle til blækregning, og svaret var 2 plus 2, det var altså 4, så har skolesystemet og den måde, vi går i skole på, jo ændret sig meget i den forstand, at børn i dag skal lære nogle helt andre færdigheder for at kunne klare sig. Jeg tror, at den kulturelle bagage, man får hjemmefra, er ekstremt stor betydning for, hvordan man klarer sig i uddannelsessystemet, og hvor meget uddannelse man får. Og hvordan den form for viden, man opnår igennem det, kan bruges eller blive omsat i skolesystemet til, at ens lærer synes, man er reflekteret og smart. Det viser sig ikke underligt, at skolen oppe i Rungsted, der klarer eleverne sig bedre end skolen ude i Brøndby Strand. Men når man så prøver at tage højde for, at der er systematisk forskel på de ressourcer, som eleverne har, når de kommer ind i skolen, så viser det sig, at der ikke er særlig stor forskel på skoler. Og på den måde så grænser vi tallene for de færdigheder, som eleverne kommer med hjemmefra. Social forskning, samfundsforskning, handler også om at ændre samfundet og gøre samfundet bedre. Der løber mange vildfarende idéer rundt, både i det politiske system og ude i offentligheden, om hvad social arv er. Derfor er det også vigtigt, at vi er med til at studere effekter af forskellige indsatser af uddannelsessystemet. Det går jeg meget op i. Og der er talrige eksempler på, at vi ikke ved, om ting har nogen som helst gavnlig effekt. For eksempel aktiveringspolitikkerne, der faktisk ikke nogen, der ved, om har nogen langsigtet gavnlig effekt. Men i stedet for ikke at vide noget om tvangsægteskaber, så har man spurgt en masse etniske unge om, nogen de havde følt noget tvang til, om de skulle finde en bestemt ægtefælle og sådan noget. Og der viste sig, så vidt jeg husker, at 80% havde ikke haft nogen problemer, 16% havde følt et eller andet form for pres fra deres forældre, og 4% var blevet tvunget mere end der. Og Dansk Folkeparti var ikke så glade for, at det kun var 4%, der var blevet tvunget til at finde partner. Så de mente, at det måtte være forkert. I Danmark er det sådan, at alle børn, der er født efter 1989, er der taget en blodprøve af efter fødslen, og faktisk ligger den blodprøve også centralt placeret, så man vil kunne analysere folks gensammensætning. En af de bedste indikatorer på, hvordan børn de klarer sig her i livet, så lidt groft sagt, er deres fødselsvægt. Lav fødselsvægt hænger sammen med rygning, med alkoholindtag, med overvægt, med andre forskellige sociale forhold, lav uddannelse, lav indkomst. Og vi ved, at lav fødselsvægt leder til en dårlig udvikling senere i livet. I Danmark har vi i høj grad også været interesseret i diskussionen om mønsterbrydere, som var et begreb, som Karen Jespersen fandt på og skulle bruges til at sige noget om de folk, der ligesom omgikkes deres sociale arv og klarede sig godt på trods. Og det har været en diskussion, der er blevet ført meget politisk, men meget lidt forskningsmæssigt. Den forskning, der findes, viser, at dem, som blev mønsterbrydere, var folk, der havde særlige personlige egenskaber. Enten var de meget dygtige i skolen, eller var de meget initiativrige, eller på andre måder havde nogle personlige ressourcer, der gjorde, at de klarede sig godt. Og i det omfang, vi ved noget om det, så er det faktisk nogle personer, som er ret unikke, og som derfor ikke er så gode at lave politik på baggrund af.